tommelfingeren relevant her, for måden vi sms'er på afslører nemlig, hvor gamle vi er. 1 eller 2? Det er det, der er spørgsmålet. Hvor gammel er du? Jeg er 22. Derfor 2 tommeltotter på tastaturet. Ja, jeg bor kun 1. Sådan her. Er du klar over, at du lige har afsløret dig selv? Ja. Du er over 23. Ja, det må jeg tilstå. Ifølge en ny undersøgelse fra TDC gør dem over 23 det med 1 tommeltot. De unge under 23 gør det med 2. Når den ældre generation kigger på mobiltelefonen, så husker de fastnettelefonen og begynder måske først at sms'e ved at trykke med 1 finger. Så finder man ud af, at det er lidt mere effektivt at holde telefonen i 1 hånd. Men en tommelfinger kan man så bruge. Børn og unge under 23 er til gengæld opflasket med mobilen og går ifølge Christiane Vejlø, der er trendekspert i digitale medier, mere naturligt til tasterne. Og siger, at det her det er et medie, vi altid har kendt til, og den kan man sms med på den mest effektive måde, og det er altså 2 fingre. Ja, det går meget hurtigt, det gør det. Og hurtigt og effektivt skal det være, når man som Mona Ali på 16 sender 300, 400, rimelig mange, i hvert fald et par 100. sms'er om dagen, vel at mærke. Jeg er 33. Jeg sms'er med 1. Og så er der dem, der falder lidt uden for statistikken. Det er sådan som 2 for tommelfingre. Så det er sejt, at han gør det? Ja. Ja, er han 23? Ja.